Jeg står her for foden af Alpe d'Huez, et fuldstændig klassisk Tour de France bjerg. 14 km er det, og det lyder jo ikke af meget. Men her stod jeg altså også i 2013, hvor jeg kørte op på Alpe d'Huez for første gang, uden at vide noget om cykling. Nu skal jeg prøve igen, og står her med min Team Rynkeby cykel på vej til Paris. Om få dage kommer Tour de France forbi, så det bliver meget, meget spændende. Men imens jeg lige tager de første kilometer her op mod Alpe d'Huez, så synes jeg lige, vi skal se, hvordan det gik i 2013. Kender I det der med, at man skal prøve noget helt nyt, og så får man noget totalt sejt udstyr på? Sådan har jeg det lige nu, og det er nu ikke fordi, jeg føler mig særlig sejt, fordi cykling, det er ikke noget, jeg sådan rigtig har givet mig ud med før i dag. Jeg holder lige nu for foden af Alpe d'Huez, et virkelig klassisk Tour de France-bjerg. Og nu skal jeg prøve at komme op på toppen, men jeg tror ikke helt, jeg ved, hvad det er, jeg går ind til. Men nu må vi se, hvad det bringer. Jeg har sådan gået og joket med lidt frem til nu, at det jo kun er 14 km, så hvor svært kan det være? Det skilt, jeg står ved her, det er herfra, man sådan ligesom måler, hvor hurtigt man kan køre op på toppen. Rekorden, den har Pantani, en italiensk bjergrytter, fantastisk bjergrytter. Helt tilbage fra 1990, den er altså ikke, 1995, den er ikke slået siden da. Og rekorden, hold nu godt fast, den er 36 minutter og 50 sekunder. Og vel og mærket, efter at Pantani han havde kørt 162 km over tre bjergetapper, over tre bjerge uden for kategori, så kommer han hertil, og så kører han lige op på toppen på lige knap 37 minutter. Det er altså virkelig, virkelig sejt. Nu må vi se, nu skal jeg afsted. Alpe d'Huez er ikke et svært bjerg, og ikke specielt stejlt i forhold til mange andre steder. Men de 21 hårnålesving er på mange måder blevet de mest legendariske i Tour de France. Det prestigefyldte bjerg var med første gang i 1952, men siden 1976 har det været med næsten hvert år. De tre første kilometer er de hårdeste, og dem bruger jeg da også helt nøjagtigt Pantanis tid på, 36 minutter. Det her er helt sindssygt. Jeg har altid lært, når jeg står på ski, at hvis jeg står foran en stejl piste, så skal man aldrig kigge lige ned. Nu har jeg i hvert fald lært, at når man cykler i bjergene, så skal man aldrig kigge lige op. Fordi det er fuldstændig uoverskueligt. Det, som i virkeligheden er mest vildt, er, at det hele tiden går op. Når man cykler i Danmark, går det jo trods alt også nedad en gang imellem, men ikke her. Det er helt sindssygt hårdt, det her. Og jeg vil bare sige, der er ingen snyd i det her. Det her med blod, sved og tårer. Hvis der er noget snyd, så er det, at jeg simpelthen er blevet nødt til at stå af cyklen nogle gange og gå, fordi min puls, den er bare, mit hjerte er bare ved at hoppe ud af halsen. Men hvis det er snyd, så snyder jeg. Hvis det ikke er snyd, og I bærer over med mig, så snyder jeg ikke. Jeg skal helt op. Jeg skal heldigvis heller ikke andet i dag. Og det kommer nok også til at tage hele dagen, men byt med det. I hvert sving kan man se, hvor langt man har tilbage. Man kan også se på skiltene, hvem der har vundet de forskellige år. Bjarne Riis var meget tæt på i 1995, og han har den 9. hurtigste tid på 38 minutter og 15 sekunder. Med stor drama blev han overhalet af Pantani, der samme år satte den rekord, som endnu ikke er slået. Og det bliver den heller ikke i dag. Det er sindssygt det her. Når jeg løber hjemme i Danmark, så løber lige bok 1 km på lige godt 5 minutter. Det her, det går meget langsommere. Jeg håber, I nyder det hjemme i sofaen, for det her, det er ubeskriveligt. Lige nu kører jeg 20% på fysik og 80% på vilje. Jeg må af cyklen endnu en gang. Altså, jeg har også lige fundet ud af, at man nyder meget mere naturen, når man går. Hvor der er vilje, er der vej. Og det sidste skilt er det mest opløftende, jeg har set i dag. Jeg er blevet overhalet 15 gange, og det er helt vildt at se så mange, der rejser hertil for at prøve kræfter med det her bjerg. Imponerende. Skal jeg bare i mål før de hollænder der? Yes! Sådan, mand. Prøv en gang. Jeg har født 2 børn,
Jeg har for lang tid siden løbet 2 maraton. Og så har jeg cyklet op på Alpe d'Huez. Det er det hårdeste, jeg nogensinde har prøvet. Ej, hvor her, det er hårdt. Men jeg kom før de der hollænder. Alpe d'Huez er ikke nogen specielt spændende by om sommeren, og bærer i høj grad præg af at være et stort skisportsted. Men pyt med det, nu har jeg været her. Nu har jeg for første gang i flere timer fået pulsen så langt ned, at jeg kan tale helt normalt, og det er virkelig rart. Her på skiltet bag mig, der står der arrivé på fransk, og på dansk, der betyder det ankommet. Det er virkelig et dejligt ord. Og nu står jeg her med min telefon, fordi jeg har selvfølgelig ikke kunne lade være med at tage tid på mig selv. Ikke at jeg på den måde havde nogle krav, fordi jeg var egentlig lidt ligeglad med, hvad tiden sagde. Jeg skulle bare gennemføre, så var jeg glad. Men ja, det har taget mig 2 timer og 28 minutter, og det synes jeg faktisk er okay. Men det sjove er, det er, at min gennemsnitsfart den er 5 km i timen. Altså prøv at jeg kunne lige så godt være gået herop. Og til gengæld, så har jeg tilbagelagt 1100 højdemeter. Og så en rigtig god ting, det er, at jeg har brugt over 900 kalorier. Det er altså vigtigt, når nu jeg skal have aftensmad i aften, fordi den skal ikke være lille. Det her, det er fascinerende. Virkelig fascinerende. Og jeg kan godt forstå, at alle, der er bit af cykelsport, de synes, det her det er en stor ting. Og jeg vil bare sige, uanset hvordan du kommer herop, og hvor hurtigt du gør det, osv., osv., så er det bare så sejt. Så prøv det, hvis du kommer herned. Sidst, men ikke mindst, så vil jeg sige, at i går, der skete der noget meget trist i mit liv. Jeg mistede min gamle, dejlige, skønne bedstefar på 93 år. Han elskede sport. Han elskede Tour de France. Så bedstefar, den her tur, det er for dig. Så er der kun 13 km igen. De første 3 km herop til Lagarde, de er og bliver de hårdeste på hele Alpe d'Huez. Alle hilser på hinanden. Det er fantastisk. Og de er også hårde i dag, og det er også ekstremt varmt. Det gør selvfølgelig også noget. Masser af undskyldninger, men anyway. Pantanis tid, rekordtid på 36 minutter og 50 sekunder, den brugte jeg sidste gang på at komme hertil. I dag der har jeg gjort det på lige knap 23 minutter, så det går den rigtige vej. Men der er stadigvæk 11 km til toppen. Det er med god grund, at Alpe d'Huez er blevet en rigtig Tour de France-klassiker. Det her det er bare begyndelsen af de 21 hårnålesving, der venter rytterne, inden de når toppen. Nu er det her jo på ingen måde en konkurrence, men Pantanis tid på 36 minutter og 50 sekunder, det er jo bare legendarisk. Og det er lige præcis det, jeg har cyklet nu. Og jeg er kørt godt 4 km under 10 km til toppen, så det siger altså en del det her, men en kanon oplevelse. Og det går bare opad, opad, opad. Jeg bliver simpelthen nødt til lige at stoppe her ved det næst sidste sving inden toppen, fordi på alle de her 21 sving, der er op til Alpe d'Huez, ja, der er der en masse data på de her skilte, og på det næst sidste sving, ja, det er simpelthen dedikeret til Marco Pantani. Sådan. Lige ved at være der. Så lykkedes det simpelthen endnu en gang at komme herop på Alpe d'Huez. 14 km, sølle 14 km, men skiltet her i baggrunden, arrivé, det er og bliver altså bare et rigtig, rigtig godt skilt. Man bliver mega glad. Det, der er virkelig hårdt på den her tur, det er, at når du kommer op til Alpe d'Huez og kan ligesom se byen og køre gennem byen, så er der stadigvæk ligesom 2 km herop til ankomstskiltet. Og det er lige før, ej det er det ikke, men det er også 2 rigtig hårde kilometer, fordi man bare gerne vil være færdig. Prøv at høre, det er helt vildt det her, og jeg synes, det her er mega fedt, og jeg forstår godt, at alle, der prøver kræfter med de her bjerge hernede, de bliver bidt af det. Jeg er selv efterhånden også ved at være ret bidt af det, men uanset hvordan du gør, og hvordan du kommer op, så vil jeg bare sige, så er det simpelthen så sejt. Og forberedelserne de er altså i fuld gang. Om 2 dage, så er det Tour de France, der kommer forbi. Og ved Gud, om jeg bare håber, at der bliver dansk sejr, det vil jo være virkelig, virkelig storartet. Men Alpe d'Huez er klar, og jeg er klar, og sikke en dag, og nu skal jeg ned og have mig en kold øl.